Når man vil arbejde med dokumenter i Google Docs, så skal man altid sørge for først og fremmest at logge sig ind med sin Google-konto. Herefter klikker man på Dokumenter og bliver ført videre til en startside, hvor de dokumenter, som man allerede har oprettet, ligger. Det kan være dokumenter, som man har delt med andre, men det kan også være dokumenter, man har fået tildelt af andre. Vi vælger at oprette et nyt dokument. Vi klikker på Opret, og vi ser her, at der er en række muligheder i Google Docs for også at arbejde med regneark og præsentationer, formularer og tegninger. Vi vælger et almindeligt tekstbehandlingsdokument. Tekstbehandlingsdokumentet i Google Docs minder en del om Word. Word er noget mere avanceret, men Google Docs følger alligevel ret godt med. Der er understregninger, der er fed kursiv, muligheder for at arbejde i forskellige farver, punktopstillinger, værktøjer som tabeller og andre ting. Det, som man skal være opmærksom på i Google Docs, når man arbejder med det, det er, at dokumentet hele tiden bliver gemt automatisk. Man skal altså ikke bekymre sig om at gemme dokumentet nogen steder. Det bliver automatisk gemt og lagt ud på Googles egen server. Der står her, at alle ændringer er blevet gemt. Det eneste, man skal sørge for selv, det er at give dokumentet et nyt navn, og vi klikker her på ikke navngivet dokument, og kalder det nyt dokument, klikker på OK, og herefter er dokumentet altså gemt på startsiden under det navn, der hedder nyt dokument. Hvis man ikke vil arbejde i dokumentet længere, så går man tilbage til startsiden ved at klikke på denne her lille pil. Og det vi kan se nu, det er, at det ligger herude på startsiden. Man kan også vælge at uploade et dokument fra sin computer. Man går herind og klikker på det her lille ikon, der betyder upload, og klikker på filer. Og så bliver man automatisk dirigeret direkte videre til det sted på computeren, hvor man har alle sine andre dokumenter liggende. Og når man vælger at uploade et dokument til Google Docs, skal man være opmærksom på, at der kan komme ændringer i skrifttype og også i opsætning, men indholdet det vil selvfølgelig ikke ændre sig. Det vil være det samme. Dokumentet kommer så til at ligge her på forsiden, og det fungerer på nøjagtig samme måde som alle andre dokumenter, at man nu arbejder videre i dokumentet her fra Google Docs, og at det automatisk bliver gemt ude på Googles server. Hvis man arbejder rigtig meget i Google Docs, så kan startsiden komme til at se lettere og uoverskuelig ud, fordi der ligger rigtig mange dokumenter herude. Derfor er det en god idé at lave nogle mapper, hvor man ligesom organiserer alle sine dokumenter. De mapper kalder Google for samlinger, og man går ind under Mine samlinger, og klikker på den, og herefter så kommer der et lille ikon heroppe, hvor man så kan vælge at lave en ny samling. Vi kalder den nye dokumenter. Det har vi kaldt de andre dokumenter. Og man kan så se nu, at mappen nye dokumenter, den ligger her under samlinger. Hvis vi går tilbage til startsiden, så kan vi se, at mappen den ligger her. Vi vil rigtig gerne have det her dokument lagt op i mappen, og man kan gøre det på to måder. Man kan vælge at flytte det direkte op på denne her måde, op i mappen. Men man kan også vælge at lave et lille flueben, og så kan man se heroppe, at der er nogle forskellige muligheder. Man kan også vælge helt at smide det væk, hvis det ikke dur dokumentet, eller man kan klikke her. Og vi ser nu, at der er fire samlinger, som man kan vælge, og vi vælger nye dokumenter, anvend ændringer. Det ligger nu under nye dokumenter, det her dokument, men Google er altså organiseret på den måde, at det enkelte dokument det bliver liggende her på forsiden.